Jeg hedder Max Holmgaard, jeg har et konsulentfirma, der hedder rytmekonsulent.dk. Vi er her for at lave musikalsk teambuilding med jer. Hey, du er hey. Sådan går der hurtigt en formiddag, og det meste af en eftermiddag. Har I mor jer? Ja. Har I fået sved på panden, eller er jeg den eneste? Ja. Har I lært noget nyt? Ja. Er alle blevet udfordret? Ja. Ja. Det, min point er, at I alle sammen startede fra scratch. I har alle sammen skulle lære det her fra bunden. Og 2,5 timer senere, så kan I faktisk være i stand til at spille en samba rigtig flot sammen. Fordi I bruger dem her, og hvad hedder det, og I har en indstilling, der siger, at det her, det skal lykkes. Så det er jeres fortjeneste, at tingene kommer til at lyde, som det gør i dag. Og det skal I have tak for, fordi det er altså ikke altid, man får lov at få sådan en fin fredagsoplevelse. Så tak for det.